Anders Antonsen, 34 minutter skulle der gå i aften, og nu er du videre til kvartfinalen her ved Denisa Danmark Open. Jeg tænker, det gik efter planen. Ja, det gjorde det helt bestemt. Og mere til næsten. Jeg synes, jeg havde rigtig godt gang i nogle ting derinde. Især omkring forbanen fungerede det rigtig godt, og jeg har netkanten med mig nogle gange. Så ja, kort proces igen. Jeg er glad. I morgen venter der et dansk opgør mod Janne Jørgensen. Det kan være hans allersidste kamp i karrieren. Hvad tænker du om det opgør? Jeg tænker, at det er specielt at skulle møde Jan i sådan en situation. Uanset hvad har det været specielt dansk opgør på hjemmebane og til Danmark Open. Det har jeg prøvet de sidste par gange, de sidste par år med Victor, og det bringer nogle andre nerver frem. Og i morgen er det jo, som du siger, lidt specielt. Det er Jans sidste turnering og sådan nogle ting, men jeg kan ikke tænke for meget på de ting. Jeg må prøve at glemme det og lægge følelserne lidt til side. Så skal jeg gøre det, der skal til for at slå ham. Han har været god til at tale sig selv ned, den gamle. Men jeg køber den ikke helt. Jeg ved, han har masser i sig nu, og kan helt sikkert levere en rigtig god kamp i morgen. Så forhåbentlig kan vi begge to spille på et godt niveau, og give det, folk gerne vil se. Ja, hvilke styrker er det, Jan har, som du skal være opmærksom på i morgen? Jamen, han har en rigtig stærk arm, hvilket vil sige, at han er god i det flade spil. Presser hårdt frem og lægger et hårdt tryk derop. Han kan være rigtig svær at komme ud af. Så har han et rigtig godt angreb. God kontraspiller fra defensiven også. Så han har mange ting, og ikke en nem spiller at løse. Jeg har aldrig mødt ham før i en turneringssituation udover et DM, men det er lidt noget andet. Så han har nogle ting, som er meget specielt lige for ham, og helt klart nogle meget, meget stærke spidskompetencer.